Velkommen til endnu et afsnit. Den her gang, der er vi i fuld gang med race preparations. Vi skal til Sønderborg i weekenden og køre anden afdeling af Young Boys DM / Old Boys. Det glæder jeg mig til. Sønderborg, det er en sandbane, så selvfølgelig skal vi jo have nogle sandsandaler på. MX14. Første gang, jeg skal prøve at køre med det her MX14. Det er eddermame stift. Altså, det er lige før, man kan skære sig på dem her. Det er vildt nok. Så det glæder mig til at se, om de spiller. Nu laver vi lige nogle race preparations. Jeg skal lige skifte noget olie. Så kommer Simon senere. Han skal også lige have skruet lidt på sin gamle Kawasaki. Følg med. Så kan du komme helt ned i maskinrummet. In the factory. Let's go. Så har jeg set nogen, der tænker, Freddy, hvorfor prøver du sådan nogen på? De bliver alligevel beskidt. Men nu skal jeg sige den ting. Jeg har lige været ude og købe dæk for rigtig mange penge, ikke? Så gider jeg for mig her, de bliver slidt, når jeg skal rulle den frem og tilbage til banen. Det ser da fedt ud, man. Det ser da fedt ud, altså. But why? It looks like factory. Fast factory. Hej. Hallo. Hvad så? Kører det? Hvad fanden, Simon? Jeg tog lige nogle kondivand med. Har du taget kondivand med? Det er fredag. Du kan stadig godt gemme det her dække. Jo. Ja. Så du det? Ja, det er godt. Du har så en anden sige. Den anden sige. Så. Jamen altså, nu skal vi sådan set bare til Sønderborg. Og give gas. Så må vi se, om PC holder. Lad os komme derned af, ikke? Lad os køre. Ja, vi skal lige sove lidt. Godmorgen, Tio. Nå, godmorgen. Så blev det søndag. Og jeg skal lige finde bilen her. Det er tidligt. Det er meget tidligt. Klokken er 04:50. Vi skal hele vejen til Sønderjylland i dag. Så jeg skal lige ned og hente Simon som det første. Han skal være min mechanic guy til dag. Så det er jeg simpelthen glad for. Så jeg skal stå med det alene. Nu vil jeg lige få mig noget mormad. Og så håber jeg, at Simon han har fået øjne. What's up? Nice. Are you fresh? Oh yeah. No, are you the driver? Fedt. Let's go to Jutland. Oh yes. Ses på den anden side af bælte. Touchdown. En Nybøl location Sønderjylland. Jeg ved ikke, hvad vi er tæt på. Vi er tæt på græns. Tæt over græns. Skal jeg noget billig bajer med hjem, så det er fandme nu, vi skal se Slots, til. Slots Classic. Nu skal vi lige huske at holde øje med Emil her, for han skulle have sat campen op i løbet af natten her. Jeg har min svigebolle lejet. Ja, der er den kraftede, men der er klubhuset. Hej, Kenneth. Nej. Der er formanden. Hallo. Hallo. Så er det kraftede med op. Ja. Så, hold på kampen. Ej, der er dejligt varmt herinde. Der er fucking dejligt. Hvad så? Vi skal snart ud og gå track walk. Der gik sgu da i går aften. Fair nok. Rul nu. Tag du bare 5 minutter med. Det var jo. Har du været over grænsen eller hvad? Ja, det tror jeg da nok. Kig på dig. Har du set på facaden? Er du rød, mand? Load it up, mand. Bare to riste. Tag inderen op i pølsesvinget. Ja, jeg tager inderen i pølsesvinget. Der er kraftigt, at man tager buskud op her, som man lige kan sidde i. Fint anlæg, hva'? Ja, det er faktisk. Det er flot. Hvad hedder det? Når nu du tager starten, så skal du lade være med at gå alt for bredt, hvis ikke du vil hoppe spidshoppet på første omgang i hvert fald. Det kommer da an på, om jeg skal med bussen. Ja. Den er fedt hernede, hvor du. Prøv at se her. Hvad vej kommer man? Den her vej her? Kommer man springende ned af det hop og så ud af her? Ja, og så har du tænkt at springe derfra hele vejen her? Ja.
her. Du siger, der er en dobbelt. Ja. Jeg ved jeg sgu ikke helt, om jeg tør. Godmorgen. Godmorgen. Ja, det bliver da ikke min i hvert fald. Hvor er du rundt, den er lang? Så er der så kommet en masse regler omkring kval og så videre. Dem kommer vi ind på lige om lidt, køren der. Ja, ja, vi ses. Sådan gør vi med B-køren. Nu lukker vi A-køren ind til bommen først. Jeg må ikke være her. Hvad laver du? Jeg sejler. Så din far bliver glad for det? Du er godt med på lige meget, hvor meget man shiner en Suzuki, så er det altid, vil det altid være en Suzuki. Du kører Kawasaki. Ja. Ja, lige nøjagtigt. Bare der, hvor man klemmer, der skal altså, rigtig meget på. Vi er da elstart i hvert fald. Shit, den bliver glat som en ål, den der. Op på håndtagene. Ej! Ej! Simon, han drømte i nat, at Tomac, han væltede. Og røg ned under i bykøjen. Og det er uden pis. Og nu har vi lige, vi har hørt små spoilere. Meget små spoilere om, at der er noget, der sker noget. Vi er nødt til bare at se det. Så det bliver spændende nu. Nej. What the fuck? Nå, jamen så er vi de første til at break the ice. Chase Sexton, he is official champion. Det var satan helt mærkeligt. Tomac misen der, han lige smed helt lortet på gulvet. Det var lidt ud af hans hænder. Det var lidt ærgerligt. Øv. Hvad siger vi til det? Hvad så, Bobby? Man har ikke rigtig lyst, vel? Men altså. Man er jo nødt til det jo. Do it for the fame. Jeg tror, det bliver splattet. Ja. Der er med de sponsorne her oppe i panden. Ja. Det er fedt, ikke? Med næsen, du. Og så tømmerne der. Og... ja, det er godt. Den bedste, det er ham der, mig selv der. Ja. Det er fandme fint. Hvad var det? Det er Benjamin Straight. Ja. Han kører altid lige ud. Han ligger en aldrig ned. Nej! Hvad er det? Jeg tror, du skal køre ned og hente nogle andre, Rasmus. Jeg tror, den knirkede. Jeg er kraftedme. Det er meget godt, at den gjorde det nu. Ja, det har været lidt træls. Første omgang. Hvad vil du give for briller? Hvad vil du give for briller? Hvad er sandt? Det er sådan, jeg er lidt ud. Det er det er sjovt. Kan du køre lidt hurtigt eller hvad? Hvad? Kan du prøve at sådan ja, noget, men det tør jeg sgu ikke rigtigt. Det ser bare ud som om, at det er svært, fordi du ikke kører stærkt nok. Ja. Den sejler rundt sådan. Jeg tør bare ikke. Hvad blev jeg i kvalden? 80? Sidste. Top 4 i den anden ende? Ja, top 4 bærest. Er det ikke sejt? Top 5 bærest. Det er godt nok svært. Det er altså ikke nemt at være motocrosskører i dag. Ja, men altså. Rom blev ikke bygget på én dag. Nej. It is what it is. Det er bare gas. Jeg ved det godt, faktisk. Simon bliver også nødt med at sige det. Din BH-stroppe driller dig, tror jeg. Se, hvordan den mudder løber af. Ja, ja. Også på håndtagene. Ja, de har ikke været nede og ligge. Synes det er så. De har ikke været nede og ligge, jo. Men de fik edder med for at sige det gode. Det kan jeg godt sige dig. Det er fandme noget. Den bane her. Det ser ja. Flot ud, det her, sorry. Det er dit nye tøj, ikke min? Jo. Ah. Det er det, den skal tage.
Hvad er det, du står og prædiker om? Jeg siger, at nogle gange så er det rart bare at køre ind i nogen. Ja, det er det. Får nogle aggressioner ud. Ja. Og man skal så ikke gøre det med vilje. Men hvis det nu man kommer til det, så nyd det. Ja, bare man kan lade det gå ud over nogle andre engang imellem. Nej, det er ikke det, jeg mener. Det er også tavligt. Men hvis nu man kommer til at ramme nogle andre med en fejl eller uheld eller noget, så nyd det. Ja, og det er endnu bedre, hvis de lige siger ah. Jeg skal lige kunne høre det i ordet. Jeg skal kunne høre skridet. Hvad gjorde du? Satte du hovedshot? Hvad helvede, mand? Bare op, hop. Hvad er nu? Lige se, det var den her, ikke? Det er den med stenen i lorten. Straight shot. Hele vejen ned. Det var flot at komme igen. Jeg ventede simpelthen bare på første omgang. Så langt jeg var dernede. Ja, så var det godt. Det tog edderrømme langt til at komme op. Det var godt at komme igen. Du kørte to placeringer op. Ham i midten. Ham i midten. Åh, tak. Ja. Hvad var det, vi skulle huske? Noget stram E'er. Er det kondismøger? Det er første placering op. Fandme et fedt mekanikerhold, jeg har fået på. Ja. Ved du, hvorfor alle nordmænd kører Yamaha? Nej. Det er fordi, de går ind i butikken og siger, at Yamaha har en motorcykel. Det er Petrus garage, vi har gang i. Ja, det. Prøv at se her. Han har lige vasket den. Shit, mand. Er du galt, gror du kartofler?
Kom nu! Hold nu på! Ah! Var det ikke det der hårdbane setup? Du synes, det var godt? Jeg går på hårdbane. Det er ikke godt nu. Det er hårdt, hva'? Hårdt! Jeg føler mig selv under tanden, når jeg står oppe. Det er da helt hurtigt i hovedet, det der. Fuck, er du begyndt at øve til terrænet, vi kører rundt på. Woohoo! Det var godt, det der, Fred. Ja, det var bedre. Det var meget bedre. Meget bedre. Jeg følte, det gik bedre. Fed at starte, og så var det godt holdt ud der, da det var svært i starten. Ja. Da lå og battlede med Miki og også med Patrick. Det var fucking fedt. Jeg ved ikke, hvem der var hvem. Nej, og lige pludselig, så kommer der bare en A-kører. Ja, ja. Som sådan, wow! Ja. Fordi det, da Mathias gik udenom mig dernede. Fuck, jeg var ved at skide bukserne. Ja, jeg lover dig, de kørte om kap. Jeg kan godt sige dig. Åh, hvor var det nøjere. Hallo, han overhældede dig på anden omgang, Marker. Der lavede han dig. Mathias? Ja, og Strate. Ja, de kørte for sindssygt race. De gik også stærkt. Jeg lover dig, de kørte race. Han tog bare mit forhjul væk dernede. Ej. Han kunne lige så godt afmontere det på vejen. Fuck, man. Det ser bare, shoo! Så var han bare væk. Jeg tænkte, hvad fuck var det? Hvad så? Er det nu, vi slutter, eller skal vi lige have... Ja, men skal vi ikke bare lige så godt sige tak for i dag? Jeg synes, det var hårdt. Jeg skal lige have en mental debriefing med mig selv, tror jeg. Tak fordi, at I så med. Det var et rap i Sønderborg. Ja, vi aner ikke, hvordan det blev resultatmæssigt, men altså, der er fremskridt. Store fremskridt. Ja, ikke store, men der er fremskridt. Ja, nu. I hvert fald fra en mudret træning og så til nu. Så det er jeg glad for. Det tager vi med hjem. Tusind tak til mekanikerne, Simon og lærlingen, den lille gren, Pinden. Husk at like og subscribe videoen, hvis du synes, det er fedt, og så ses vi næste gang.